Hej alle sammen. Vi har lige fundet det her mysterisk rør. Det ser lidt klamt ud. Men jeg skal prøve at kravle ind i det. Jeg glæder mig. Han lød sig lidt for meget, end han skal. Så må spørge ham ind og se om han bliver beskidt. Det bliver han i hvert fald, kan man se. Det er helt frisk jord. Så skal du have det igen. Og skal også klar. Og bagefter, der får I også et view af, hvordan han har set alt derinde. Se, nu kravler han derind. Hvor bor han? Hvad? Fanden? I kan se røret, det skal gå igen. Okay, men jeg skal derind nu. Shit. I kan se, det er det view, han så. Se, det følger også over til legeplads. Og legepladsen er rimelig. Kan I ikke se det? Et terror. Hvad er det der? Okay, jeg tænker, vi lige snakker med min ven. Hvad? Jeg tænker, vi smutter videre over til det næste rør. Men først skal vi lige finde min ven. Hvor fanden er han henne? Alt det her, det ligner kraftedeme ikke godt. Det var hårdt, det der. Ja. Hvorfor kom du ud der? Ja, små ting. Monstre. Grimace. Hvad fanden? Sagde du lige Grimace? Ja. Det er en af de farligste. Han kan dræbe dig. Kom nu.